Jeg har skrevet kronikken, der hedder "Hvorfor må jeg ikke selv vælge min fremtid?". Grunden til, at jeg har valgt den overskrift, er for at fange læseren og sådan ligesom stille et spørgsmål, så tvinger man læseren til at tage stilling til, hvorfor jeg ikke selv må vælge min fremtid. Og læseren, hvis han er uenig i det her, så vil han måske også få læse artiklen og ligesom finde ud af, hvorfor er det så, at jeg mener det er sådan her, som det er. Som det ses her, hvor jeg har brugt det her billedsprog som en fugtig kork på en flaske vin. Det har jeg valgt, fordi at vin er sådan noget, som mange veluddannede mennesker drikker, og det er også noget, politikerne drikker, og derfor er det også noget, de kender til, den her situation med at stå med en korkprop, man ikke kan få ned i en flaske vin. Og det er vigtigt at bruge noget billedsprog, som alle kan relatere til, mener jeg i hvert fald. Hvis man ser længere ned, så har jeg i det her overgangen mellem det her afsnit og det afsnit her nedenunder, der har jeg en meget brat overgang. Og jeg mener egentlig ikke, at jeg kunne have lavet den mere, elegant. Fordi at ellers så skulle jeg have byttet rundt på nogle sætninger, og det tror jeg ikke vil være særlig godt i forbindelse med, at opremsningerne skulle startes med, og det vil gøre det mere uskarpt. Den her sætning, som der er markeret her, den skiller sig ud i forhold til resten af det her skrevet, fordi at jeg anerkender, at mange de lytter til politikerne, og unge ikke er komplet selvstændige nu, som jeg egentlig argumenterer for, at de er undervejs. Og nemlig det, at man ikke skal lytte til politikers formaninger og skynde sig gennem uddannelsessystemet, er jo det, jeg prøver at få frem, men her der anerkender jeg så, at det er der alligevel nogen, der gør. Hele det her afsnit her, det fungerer ret godt, fordi jeg snakker direkte til politikerne, og jeg er med til at nævne de stramninger og reformer, som de har gjort, og ved at nævne deres manglende uddannelser, så nedbryder jeg sådan til en vis grad deres ethos, og det fremhæver også mit eget, fordi jeg viser, at jeg har styr på mine ting, og jeg ved, hvad jeg snakker om. Det sidste afsnit her, der har jeg brugt mig selv som ramme, og det gjorde jeg også, ligesom jeg gjorde i starten. Heroppe, hvor jeg starter med at sige, at jeg har lige været på uddannelsesmesse. Og hvis man så går ned igen, så slutter jeg også af med det. Og det har jeg gjort, fordi at det er en situation, som jeg selv er i, og derfor er det oplagt, at jeg tager udgangspunkt i mig selv. Og så har jeg også mest muligt ethos inden for det her emne. Og jeg synes også, det rammer kronikken godt ind, uden at afslutte den fuldstændig. I min metatekst har jeg skrevet om, hvilke tanker jeg har gjort mig undervejs, og i forhold til, hvad jeg lærer ved at skrive metatekster, så tænker jeg endnu mere over de virkemidler, jeg har brugt, og hvad de hedder. Og jeg husker dem nok også bedre en anden gang, når jeg skal skrive en kronik igen. Jeg tror, at min metatekst er en form for checkliste, så jeg kan se, at hvis min metatekst den mangler noget, så er det jo fordi, at min opgave også mangler noget, og så skal den skrives bedre. Og for den her artikel, der tænker jeg, at jeg vil give mig selv 12, fordi jeg synes, det er en rigtig god kronik, jeg har skrevet, og den bliver desuden også trykt, hvilket må være en form for kvalitetssikring. I forbindelse med den her opgave, der har jeg lært at blive mere bevidst om sætningsopbygning samt virkemidler, der skal til for at fange læseren, og desuden har jeg lært mere om avistyper og hvad de forskellige aviser-typer behandler af emner. Og det vil jeg også klart fremover være mere opmærksom på, og det giver mig ligesom også en bedre chance, hvis jeg sidder i sådan en eksamenssituation og skal vælge avistype. Hvis jeg skulle lave en lignende opgave igen, vil jeg ikke gribe den anderledes an, end jeg har gjort den her gang, fordi jeg synes, det lykkes meget godt, og jeg vil fortsat være meget fokuseret på min egen rolle i kronikken og den gennemslagskraft, jeg har. Og desuden har jeg også brugt meget tid i redigeringsfasen med hensyn til placering af afsnit, retning af sprog og sætningsopbygning, hvilket jeg også vil tage med mig til en anden gang, fordi jeg mener, det her er en meget vigtig fase. Fordelen ved den her feedbackform, det er, at man selv har mulighed for at finde fejl og se ens egen fejl, og det kan man måske lære bedre af. For mig synes jeg ikke, at den her feedbackform virker særlig godt, og giver mig særlig meget igen, fordi jeg har brug for noget konstruktivt for at forbedre mig fremover, og det synes jeg ikke, jeg får ved at besvare, hvor det gode nogle specifikke afsnit er, eller hvorfor jeg har valgt det her billedsprog og overskrift for den til skyld. Og det synes jeg, det virker som om, at metateksten er læst til sidst, og derfor er spørgsmålene stillet til valg i artiklen, der egentlig er svaret på i metateksten, og det synes jeg er lidt ærgerligt, fordi så virker det lidt ligegyldigt at skrive metateksten, hvis den alligevel ikke bliver lyttet til og bliver taget i mente undervejs.